er en kommune, der har besluttet sig for at gøre noget konkret for klimaet og nedbringe sin CO2-udledning med minimum 2% om året. Det indgår kommunen en aftale med Danmarks Naturfredningsforening om. Frederiksberg blev klimakommune i december 2008. En af de ting, som de satser på Frederiksberg, er eldrevne lastbiler i kommunens vognpark. Det at bruge lastbiler her i Frederiksberg Gartner Vejservice er jo nødvendigt. Og vi er så en blandt tre byer i Europa, der har investeret i det og tester konceptet af. Det er jo en strategi, vi har lagt, og som vi vil fortsætte at forfølge i retning af at udskifte vores diesel- og benzindrevne biler med elbiler. Vi var lidt nervøse sådan i forhold til den kulde, vi står i. Virker den ikke? Og den har virket upåklagelig. Derudover er den selvfølgelig støjsvag. Det er til glæde for mange, men det betyder også, at man skal være lidt opmærksom i trafikken. Men det er jo godt for miljøet, og vi har en klar målsætning om, at i det omfang, vi overhovedet kan, skal vi skifte vores diesel- og benzindrevne biler i kommunen til elbiler. I november 2009 indviede klimakommunen Halsnæs en af landets allerførste daginstitutioner med et meget lavt energiforbrug. Børnehus Kreime, det er en integreret daginstitution for børn mellem 0 og 6 år. Det er den første klimadaginstitution i Danmark, fordi at Halsnæs Kommune sidste år blev en klimakommune. Vi har jordvarme, det vil sige, der er lagt en masse rør ud i undergrunden. Den ophobning af varme, der sker, den bliver så brugt til at varme rummene op i daginstitutionen. Så er der solvarme, der er nogle solpaneler op på taget, som varmer al vores brugsvand op. Og til sidst er der så noget genvækstudsugning, hvor man bruger luften, der bliver filtreret i nogle filtre, og så bliver det pustet ud i institutionen igen. Det er ikke fordi, at byggeriet har kostet mere end et normalt traditionsbyggeri. Det er rigtig positivt, at der er blevet lavet sådan en klimainstitution, og jeg håber, at det er kommet for at blive, kan man sige. Jeg håber, der bliver bygget flere klimainstitutioner rundt omkring i Danmark. Du kan følge med i, hvad klimakommunerne gør for at opfylde deres målsætninger på www.klimakommuner.dk. Her kan du også se, om din kommune er klimakommune.